Repetition af vektorieplanen. Hvis man skal i gang med vektorierummet, så skal man være meget fortrøstningsfuld, for det er næsten det samme som vektorer i planen. I vektorer i planen har vi lært at regne med vektorer. Det er det samme i 3D også. Vi har lært at regne længden af en vektor ud. Det er næsten det samme ved hjælp af Pythagoras. Vi har lært om prikprodukt og determinant.